Hej og velkommen. I dag så vil jeg vise fremspillet Wordguesser, som vi har taget inspirationen fra URL. Det er ud på, at du skal gætte et ord på et vist antal bogstaver, hvilket du også kan vælge her under play-knappen. Og så skal du så have 6 gæt i alt, så til at gætte ordet ved at få forskellige hints. Men før vi går i gang med det, så har du mulighed for noget til venstre, hvis ikke du har spillet spillet før, eller bare lige har lyst til at få genopfrisket, hvad den her slags spil går ud på. Så noget til venstre kan du klikke på How to Play, hvor der kommer forklaringer op med, hvordan du gør de forskellige ting, sammen med eksempler. Så kan du så klikke tilbage på hovedmenuen i bunden, og så kan du så vælge Exit, hvis du ikke ønsker at fortsætte, eller du så kan vælge at klikke Play, hvis du nu ønsker at spille spillet. Efter du selvfølgelig har valgt, hvilken længde det ord, du ønsker at gætte skal være. Så klikker du bagefter på Play, og du skriver så dit første ord, samt du så selvfølgelig har mulighed for at give op. Så har jeg prøvet at indsætte mit første ord, der kan jeg så se, at alle 5 bogstaver de er grå, så dermed er der ikke nogen af dem der ord, så det er egentlig bare at prøve med et nyt ord med 5 nye bogstaver. Her kan jeg så se, at I indgår i ordet, men det står også et forkert sted, og S også gør, men det står det rigtige sted, hvilket jeg også har forklaret under How to Play. Så skal jeg egentlig enten prøve at rykke rundt på I'et, eller bare prøve at komme med et helt nyt ord, for måske at få lidt flere hints, hvilket jeg så prøver her med 5 nye bogstaver. Det hjælper så heller ikke så meget, så derfor prøver jeg igen. Nu prøver jeg så at... Måske der er 2 dobbelt-s'er, eller 2 s'er. Så prøver jeg for eksempel med det her, så kan jeg se, at der er 2 s'er, men at der er inkluderet et eller andet sted. Det kunne være i midten, det kunne være det andet eller det fjerde bogstaver. Jeg har ikke så mange sekunder tilbage, så nu prøver jeg lige at give opfunktionen, hvor at jeg så får at vide, hvad det endelige ord er, og så mulighed for at play igen, hvilket jeg så lige prøver her. Men man kan også exit. Og så er det egentlig bare tilbage på hovedmenuen, og så er det bare at klikke play igen. Prøver jeg igen. Jeg kan se, at jeg får kun ordet eller bogstavet H, så derfor prøver jeg et nyt ord. Jeg ser så også, at M og E også er inkluderet, men ja, at de ikke står rigtigt. Så derfor prøver jeg endnu et ord, og så kan jeg så se, at faktisk alle bogstaverne C, H, M, O og E. Jeg skal bare lige sætte min rækkefølge. Så jeg kan se, at jeg gætter ordet, og jeg kan nu vælge igen og exit eller play igen og komme tilbage på hovedmenuen. Det var vores spil, Wordguesser, inspireret af Wordle.